grønt. Nej, Hans har nok en fuld pris på de her bananer. Ved du hvad, de var grønne i forgårs, det var de. Ja, kom vi fra Hans. I, hvad siger du nu? Trine Jan, vi er imod, ikke? Vi har kjørt 1100 kilometer. Vi kom hit i går, cirka klokka 12, og da har vi suttet 24 timer i bilen. Lille og hyggelig og i samme ansigt, når man hele tiden genkender og render rundt der. Det er jo ikke så mange mennesker. Det er en enormt fed fest. Jeg synes, at jeg er blevet træt af at være rundt sammen med 50-60.000 andre folk i stå i køer alle steder og sådan noget. Der synes jeg, det er meget federe her, at man... der er ikke så mange glatnakker, som man ser så mange andre steder, synes jeg. Det forstår jeg. Det blir neste år, helt sikkert. I'm so glad that I can come over here and play for you. And the hospitality you give me, it makes me feel real good. And I'll never forget it as long as I live.